They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Det der er, når man som borger benytter sig af proaktiv, det er jo, at først så har man en pension. Men selvom vores borgere har en pension, så har man brug for stadig at være en del af noget. Og rigtig mange af vores borgere har jo en arbejdsidentitet i en eller anden grad. Så det at kunne komme her og arbejde på lige fod med rigtig mange andre borgere, det gør en kæmpe forskel. Og få noget socialt, fordi det jo ikke er kun benhårdt arbejde, det er jo også at spille musik og spille spil og hygge sig, strikke, hækle, eller som her, hvor vi er i dag i shoppen, hvor vi renoverer gamle møbler. Shoppen den startede jo med den såkaldte kaffebar, et gammelt vitrineskab, som vi valgte at lave om og simpelthen ombygge til en kaffebar. Og her har vi kaffebaren. Det var en faldefærdig vitrineskab, som vi fik shined op og har beklædt med noget træ, som vi har malet i en olie. Og så givet den en rigtig flot mat vintage sort farve. Nu fungerer den som vores kaffebar her, og vi har da også solgt et par enkelte stykker ud til nogle kunder. Det, der skete, det var jo, at vi fandt ud af, wow, det kunne vi også, ikke? Ja, det kunne vi også finde ud af, det her. Vi kan rigtig mange ting på det her værksted. Men vi kunne simpelthen også finde ud af at lave rigtig fede møbler. Og derfor så tænkte vi, det må vi da kunne lave noget mere af. Og så var vi ude at finde flere møbler, ikke også? Ja. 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 Og det blev kickstarten til shoppen. Det her med shoppen, det er jo et sprit nyt tiltag, som kom i foråret. Og det handler om, at vi her på Proaktiv havde en samarbejdspartner, som vi havde arbejdet for igennem flere år, som lige pludselig valgte at stoppe samarbejdet. Ikke fordi de ikke var glade for det arbejde, vi lavede, men simpelthen fordi de havde fundet nogle andre måder at håndtere deres arbejdsgange på. Det efterlod faktisk Proaktiv rimelig tomhændet, fordi det var en beskæftigelse, som blev brugt i hele huset. Så vi skulle simpelthen ud og tænke i noget nyt. Og det, der sker, det er faktisk, at vi lige pludselig finder sådan et billede af en kaffebar. Et gammelt vitrineskab, som er lavet om til en kaffebar. Og jeg når at tænke, spændende. Vi havde sådan en kedelig plastikrullevogn til vores kaffe før. Vi skal da have sådan en kaffebar. Og det får jeg heldigvis gutterne her på værkstedet med. Jeg synes, at det er en fantastisk idé. Og så får vi hentet et gammelt vitrineskab, og så går vi i gang med at bytte det om. Det bliver startskuddet til shoppen. Noget af det, vi har lavet her i shoppen, og som vi laver rigtig meget af, det er for eksempel kommode. Dem er der mange, der gerne vil af med, og de kan simpelthen blive super fede, når de får nogle fine up-to-date farver. Vi har flere børnemøbler. Og en gammel kommode, også som er lavet om til et børnemøbel. Noget af det sidste, vi lige fik færdiggjort i går, det var faktisk den her retro 70'er knærække, tænker jeg faktisk, det er, som vi fandt på genbrug. Og som drengene jo her har slebet godt og grundigt, og så har det fået en flot omgang kalk vintage maling. Så den nu fremstår i nogle rigtig fine, klare farver, lige ind til det moderne hjem. Der er rigtig mange arbejdsgange i at have sådan en shop. For det første, så skal vi ud og finde møblerne. Og vi kigger på gratis sider og får hentet de her møbler hjemme ved private folk, som giver deres møbler væk. Vi har også et kort, som vi må gå over og hente over på genbrugscenteret. Lige herovre bagved, der har vi vores genbrugs. Station, og der må vi hente møbler. Og det gør vi jo også, kører derover, og så skal møblerne oftest slibes og males, og vi har jo fået vores Facebook-shop, hvor vi tager billeder og lægger
varerne ind for ligesom at reklamere og få det solgt. Så der er mange arbejdsgrene i den her shop. Nu er sommersæsonen ved at være slut, men vi har haft forrygende travlt med sommerhavemøbler. Vi har været så heldige at få fingrene i rigtig mange træhavemøbler, som jo har været en succes, fordi det vil folk bare rigtig gerne have. De er blevet revet væk, og det må vi bare sige, at det er en succes. Vi har været så heldige, at en af vores tro følgere på vores Facebook-side kom med en forespørgsel omkring et mangeårigt havemøbelsæt, de havde stående, som virkelig trængte til en kærlig hånd. Faktisk så lod jeg mig fortælle, at de havde haft havemøbelsættet i 40 år. Så jeg må sige, at jeg synes jo, det var noget af en betroet handling, at vi skulle tage vare på det. Men det var i virkelig dårlig stand, fyldt med alger og rigtig slidt og træt at se på. Det er i dag blevet forvandlet til det her sorte, lækre sæt, som er klar til afhentning. Det fik først en omgang. Først så skulle det tørre, det var virkelig vådt. Og så fik det en omgang sandblæsning for at få alt gammel alger væk. Og så en rigtig lækker omgang trip-trap træolie, så man kan se træets struktur rigtig fint i det. Så det kan vi også. Jamen, vi har borgere, der både er med ude og hente møbler. De er også ofte med over i genbrugsbutikken og kigger, om der er noget, vi kan bruge. Vi har borgere, der sliber på livet løs, som I kan se bagved os. Og også enkelte, som maler og istandsætter. Og herude, der har vi Mathias. Han har gang i en rigtig fed opgave. Ja. Mathias, hvad er det, du laver? Ja, det er sådan noget ping-pong game. Ja. Det er sådan et træspil. Ja. Og så kan man så spille, det er sådan noget med, hvordan var det nu? Er det der, hvor man skal... Ja, sådan nogle vejer, og så, så skal man have dem op og sidde fast? Ja. Ja. Skal man have dem op og sidde fast på? Ja. Og hvad er det, du har gang i lige nu? Jeg er ved at brænde, eller sådan... Fordi de skal brændes også. For at få det her bestemte look? Bestemte look, ja. Ja. Det er udmærket, det er fantastisk. Med gode kollegaer og gode kollegaer, der man er sammen med, og det er også fint. Og når du kommer hjem om aftenen, hvad tænker du så på efter sådan en arbejdsdag? Ja, så tænker man bare sådan, så har man haft en god dag, og så har man haft en rigtig hyggelig dag med det, man har lavet. Hvad betyder det for dig? Ja, det betyder meget, at man har nogle gode kollegaer og gode dem, man holder af. Og sådan, man kan lære pjat lidt med dem, og også selvfølgelig lave samtidig noget. Så det er spændende og godt. Uanset om det er borgere med kognitiv funktionsnedsættelse, eller om det er du og jeg, så har vi et behov for at være en del af noget. Vi har alle sammen et behov for at stå op hver morgen og føle, at vi hører til et sted. Og det har borgerne på Proaktiv i særdeleshed også. Vi har borgere, som sågar kigger herud på deres fridage, fordi de skal lige ud og se, at vi nu alle har det godt. Så det her med at have noget socialt sammen med sine arbejdskollegaer og sine kammerater herude, fordi det bliver jo også nogle tætte venskaber, der opstår, når man er sammen hver evigste eneste dag om at lave noget. Hvad så, drenge? Hvordan går det? Den er ved at være fin. Den er ved at være fin, Fred. Det synes jeg. Så kan du lige slive lidt mere på den der. Hvordan gik det i går? Du var på tur, var du ikke? Eller hvad lavede du i går? Vi var på tur. Ja, hvor var du henne? Det var stadig langt væk. Så I kørte langt i bus i går? Ja. Ej, hvor hyggeligt. Var I mange af sted? Det var vi. Nå, hvor godt. Det var i Tralle. Var det i Tralle? Ja. Var I ude og gå tur i Tralle? Ja. Ja, det var saksus med også dejligt vejr til det. Var du ude og stikke tæerne lidt i vandet? Det var jeg. Ja, det tænkte jeg nok, Frederik.
Det var lige vejr til strandture i går. Ja. Ja, skønt. Og så cykler du også hjem, gjorde du ikke? Ikke for tralle, men herude for proaktiv. Det gjorde jeg. Ja. Også fordi det er skønt vejr, så kan du cykle hjem. Ja. Ja. Så var der en, der tager en motorbølle til mig. Er det rigtigt? Fordi du cyklede så hurtigt, så han så med motorbølle. Det var en den fra. Var det en af kollegaerne derinde fra? Ja, det var en af borgerne derinde fra. En af borgerne derinde fra. Ah, hvor godt, Frederik. Der tager en fartbølle til mig. Ja. Sikke noget. Men du sidder jo også ved siden af en anden fartbølle. Ja. Hvad, Christian? Er du ikke også en fartbølle på cykel? Ja, det er du. Du har fået en ny cykel, ikke? Ja, du cykler hurtigt på den. Ja, det er hurtigt. Ja, det gør du. Havde du en god aften i går? Ja. Var du sammen med vennerne ude i bofællesskabet? Var du på Ulopdalvej? Ja. Ja. 94. Ja. Var du over og hygge med dem derovre? Ja. Ja, hvor dejligt. Har du været længe op? Ja. Christian, har du været ude og hygge med dem til sent i aften? Ja. Jeg var bare min kæreste, som er heldig. Ja. Kom din kæreste på besøg? Ja. Nå. Så ved vi godt, så kan det godt være, at du lige skal bede om en middagslur senere, ikke? Ja. Ja, så kan du godt blive lidt træt. Du kan godt blive lidt træt, når det er, du har været ude og hygge om aftenen. Borgerne her på værkstedet, de synes jo, det er en helt fantastisk beskæftigelse, vi har fundet på her. Fordi at modsat før, hvor de stod omkring et pakkebånd, så her, der kan de sidde og tage det i deres eget tempo. Og der er både fjollerier og drillerier, og der bliver fortalt jokes, og er der en god sang i radioen, jamen så springer vi op og kan også finde på at tage en dans midt i det hele. Så der er plads til det hele her. Men hvad så i den her uge? Er hun godkendt, eller? Ja. Ja? Ja, han er jo ude, hej. Ham kan jeg få, og så nupser du hende? Ja. Okay, i orden. Det vi taler meget om her i shoppen, det er jo, at vi gør fra yt til nyt. Så det her med at være klimavenlige og tænke på, at i stedet for, at vi bare køber og smider væk, jamen så kan vi faktisk få nogle af alle vores gamle ting rigtig godt i spil og få glæde af dem og glæde mange andre mennesker. Vi har borgere, som af sig selv kommer og siger, jeg har lige den her gamle reol, jeg skal af med. Er det noget, I vil komme ud og kigge på? Jamen selvfølgelig er det det. Vi har også borgere, som kommer fra mange, måske nogle trange kår, eller kommer fra krig, som vi skal have etableret i en lejlighed. Jamen der kan vi hjælpe. Og gå over og finde, hvad vi har på lager, så vi også kan etablere en lejlighed til dem, der har det sværest. Borgerne kommer jo her hver dag og har en rigtig god og en glædelig forventning om, at de skal have en indholdsrig dag og i gang med nye opgaver. Og det ser de meget frem til. Og enkelte forelsker sig jo måske også lige i det, de sidder og arbejder med, og er nødt til at købe det selv. Så det her med at være igen det med at være en del af noget og se frem til at komme igen næste dag. Altså det har en stor betydning for mig. Og det er se og høre tid. Det skal vi huske. Se og høre. Ja. Nå. Hvem er det, du skal kigge på, og hvem er det, jeg skal kigge på? Men. Ja. Tak. Men det gider du jo ikke kigge på, gør du? Nej. Hvem er det, du vil se på? Damer. Nå, på damerne, ja. Okay. Og hvordan er det nu med dig? Du elsker Se og Høre. Ja. Ja. Er det ikke noget med, at du kommer til at vågne meget tidligere om morgenen? Jo. Nogle gange sådan 4, halv 5. Ja. Og hvorfor er det, du gør det? Fordi Se og Høre kommer. Ja. Så er du far ned i postkassen. Ja. Og skal kigge efter Se og Høre. Ja. Ja. Det er noget værre noget. Så du kan også godt blive sådan lidt træt nogle gange op ad dagen, ikke? Ja. Ja, fordi det der med at skal så tidligt op og kigge på damer, ja det trætter. Ja. Ja. Når borgerne er beskæftiget her på proaktiv og lige i det her tilfælde, så dels i shoppen, så får de jo rigtig mange gode oplevelser i løbet af en dag og rigtig meget snak og hygge med deres venner og kollegaer herude. Så når de går hjem, så er de fyldt godt op på den gode konto med socialt samvær, hygge, grin, velvære.
Og det giver jo alle sammen, uanset også om det er du og jeg, eller borgerne her i shoppen, så giver det os jo bare en følelse af velvære og lyst til at komme igen dagen efter. Modsat det at være derhjemme alene hver dag, fordi her i shoppen, der er der rigtig mange, som bor i egen lejlighed også. Så det her med at komme ud fra sin egen lille lejlighed hver evig eneste dag, komme ud og få nogle oplevelser, det gør jo netop, at når vi så er sammen med vores familie eller vores venner, så har vi også noget at bidrage med og noget at tilføje. Og kan fortælle, at jeg har faktisk også oplevet noget spændende og noget godt i dag. Der er stadig lidt lak her, og det er det, vi skal have af. Og det samme på den her, ikke? Ja. Du kan se, det skinner, og det er det, vi skal have af. Ja. Ja? Så der sliber du lidt mere. Og du sliber endnu, Christian? Ja, ja. Ja, det er godt. Ja, ja. Det er så godt. Status på shoppen, det er, at det er jo blevet en kæmpe succes, det er jeg nødt til at sige. Jeg er nødt til at sige, at vi er vores følgere ude på Facebook-gruppen, de har taget os med storm. Vi er blevet taget så godt imod, og vi får så mange roser med på vejen af det, vi producerer her. Så det er, vi er lidt blown over af at være taget så godt imod. Det er fantastisk. Er det hårdt arbejde at få al malingen af? Nej. Er det? Nej. Du har jo også overarmene til det, så det er ingen problem for dig. Ja. Henrik, du fortsætter. Det er rigtig godt arbejde. Ja. Ja. Der er lige lidt her i enderne. Ja, det er bedt. I morgen. Og lige have det glattet ud sådan, ikke? I morgen. Så fortsætter du i morgen? Ja. Okay. Vil du ikke fortsætte lidt mere nu? Det er jo ned i morgen. Nej, men prøv at se. Ja, det kan. Prøv at se lige lidt der, Henrik. Ikke? Der er lidt der. Ja, det kan. Du er så god til det. Ja. Ja. Enkelte borgere har jo hjemmedag, og enkelte borgere er også andre steder i huset. Men vi kan komme op på sådan 8-10 stykker, når vi alle sammen er her på samme tid. Jeg er jo så heldig hernede på i shoppen, at vi også har virksomhedspraktikanter fra jobcenteret, som jo også er en stor del af den her shop. Jeg kunne jo ikke gøre det alene. Jeg er socialpædagog, jeg er ikke håndværker, så jeg er meget privilegeret at have mange dygtige til at hjælpe mig. Så på skift, der er vi også en 3-4 forskellige ind over shoppen her, personaler. Selve vores hjemmeside, altså vores shopside på Facebook, den har vi også selv etableret, personalet her på i shoppen, og selv fundet på, hvad der skal stå, og vi slår jo meget ned på det her med, at det er fra yt til nyt. Lad os nu prøve at være lidt mere klimavenlige, i stedet for, at vi skal ud og købe nyt hele tiden, så går vi meget op i, at vi kan godt anvende noget af det gamle, vi har i gemmerne, og få det shined lidt op. Og så har vi valgt at male med det her kalkmaling, som heller ingen skade gør for nogen af os at sidde i og arbejde med. Ja, nemlig. Alle de steder, hvor der lige mangler lidt. Ja, det er så godt. Ja. Det er så fint. Jeg tænker, shoppen er kommet for at blive. Og faktisk så står vi overfor lige nu og skal have etableret noget udsugning. Nu her, når vi går til efteråret, og vi ikke kan have vores store port stående åben mere, så skal vi trække mere indendør. Vi arbejder rigtig meget udenfor os, og derfor så får vi etableret noget udsugning, så al vores slibestøv, det kommer væk herfra. Så jeg tænker, shoppen er kommet for at blive, og så længe vi har sådan nogle fantastiske følgere og rigtig gode kunder, som støtter op om det her, borgerne laver, så er vi kommet for at blive. Du vil gerne male hver dag, ikke? I morgen skal du op i køkkenet, ja. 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 Men ellers så er du hernede? Ja. 4 dage i ugen er du hernede? Ja. Hvor du maler? Ja. Ja. Og du sliber? Ja. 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 Og det er bare super. Ja. Er det i orden? Ja. Ja, det er godt. Det er ret vigtigt for mig at sige, at der bliver faktisk ikke tjent penge på det her, og det er overhovedet ikke formålet. Det eneste, vi gerne vil bede om, det er at få dækket vores omkostninger, altså vores udgifter til maling, sandpapir og vores kørsel, når vi henter og bringer varerne.
Nej, det her det handler om borgertrivsel. Det handler om, at vi skal give mennesker en indholdsrig hverdag, have noget at stå op til, noget glæde her i livet. Og hvis vi kan være fælles om at få et godt produkt ud af det, så er det det hele værd. The journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me.